Hvad så, dreng? Hej, hvad så? Hvad laver I? Vi er i gang med at fortælle de sjoveste jokes i verden. Fordi her i Løven har vi det sjovt. Det er jo godt at høre. Ej, det er ikke givet. Hvor mange gange har vi taget den her film nu? Det er 30. Og så går vi så stille op, fordi kostet, hvor jeg havde kæmpe styr på. Hey, dreng, Robert. Jeg ved, at jeg kører. Jeg skal nok gå ud og kigge på sikringerne, okay? Jeg har en lommelygte. Jeg skal nok finde rundt. Bare find nogle lommelygter frem, mens vi gør det, for jeg tror godt, det ikke virker med det samme. Okay, hvor fanden er den lommelygte? Der. Fuck, det er kraftigt. Jeg håber. Det er meget handy. Drenge. Vi har ikke nogen sikringer. Ja, det er lidt problem. Drenge. Det er ikke sjovt at gøre det der lige nu. Jeg hader sådan noget, det ved I godt. Så får vi noget. Drenge, hvor blev jeg af? Morgen. For helvede. Hjerte. Jeg skal bare nu. Den der. Jeg har et våben. Den der. Sådan. Kom ud af nu. Jeg kan ikke lade jokes. Jeg har en kniv. Okay, så kom op. Nu.